Velkommen tilbage til noget mere Pixel Painters. Hvorfor er det, at temaet skifter lidt? Nå, et classroom, det er sådan lidt en blanding af spansk og... Det var sådan lidt mærkeligt, faktisk. Okay, jeg har en idé af, hvordan jeg godt kunne tænke mig, at det skulle gøres, det her. Den skulle faktisk have været en lidt anden farve. Men så gør vi det... Så skal vi lave gulvet. Og det skal være en lidt pænere farve. Hvorfor er det, jeg prøver at lave det sådan en helt vildt mærkelig farve? Nå, vi skal have nogle stole. Det skal lige være lidt længere, det her ben. Så skal vi tegne en mandsperson. Vi skal tegne et barn, er det vel sådan noget. Så det er vel ikke så meget en mandsperson, men... Okay, det er nok det grimmeste hoved EU. Perfekt. Ikke rigtig perfekt, men I ved, hvad jeg mener. Nok så godt det nu engang kan blive. Han skal have en grøn trøje på. Jeg ved ikke rigtigt, om det her det bliver godt eller ej. Nogle grå bukser måske? Nej, de matcher måske for meget baggrunden. Så han får altså nogle lidt grimme bukser på. Hans forældre kan ikke lide ham. Det er det, vi kommer frem til. Hans forældre kan ikke lide ham. Eller også er det ikke en ham. Åh, nej. Undo. Kunne måske også bare gøre sådan her. Sådan der. Så skal han lige have nogle arme. Han får blå ærmer. Sådan der. En mund. Et øje. Og så måske noget hår på hovedet. Vil ikke være helt skidt. Sådan der. Så ligner han også sådan lidt en svensker. Jeg ved det ikke. Det er lidt sådan noget svenskergarn. Jeg begynder at få lidt stress på, faktisk. En sort tavle. Og det er så tavlen, hvis I skulle være i tvivl. Set fra siden, han sidder sådan her og kigger, ikke? Vi kunne også lige gøre det sådan her, sådan så der ligesom kommer lidt vinkel på. Og så farvelægger den, og så ligesom skriver 1 plus 1 eller et eller andet, hvis vi kan nå det. Jeg ved ikke rigtig, om der står 1 plus 1 eller 7 plus 7, men det er så godt, det nu engang bliver, tror jeg. Måske lige tegne nogle fødder på det her. Den her tavle, sådan så det ligesom ligner, at den står på et eller andet, jeg ved det ikke. Altså, jeg tænker, det er okay. Det er i hvert fald et classroom, et klasseværelse, tænker jeg. Jeg kan selvfølgelig godt tage fejl, men jeg synes umiddelbart, det blev okay. Nå, så skal vi til at stemme, og jeg synes faktisk, den der over er pænest. Hun ser i hvert fald ud til at ligne noget. De andre er mere bare gået amok med det hele og bare tænker... Jeg ved ikke, hvad de har tænkt på. Det der, det ligner sådan en fisk. En piratfisk måske. Jeg ved det ikke. Den dernede får min stemme. Den er der. Der sidder to elever. Resten synes jeg faktisk ikke rigtig ligner noget. Det er sådan et klasselokale set op fra. Den er faktisk også okay. Men den er altså lige lovligt simpel i forhold til den dernede. Okay, det var godt. Den gik videre. Jeg vil også sige, det var ufortjent, hvis den ikke gjorde. Den der vil jeg nok stemme på min egen, men jeg... Ja, men det kan godt være, altså folk nogle gange, de... Ja, jeg ved det ikke. Det er nogle gange et lidt uretfærdigt bedømt, men nu er det uafgjort, og så rører jeg sikkert ud. Ej, det der, det synes jeg ikke var fair. Det synes jeg virkelig ikke. Den derop. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor der er et førstehjælpskit på stolen eller bordet. Men sådan er det jo. Og der er en, der synes, no, don't care. Den der op får min stemme. Den der over, jeg ved ikke. De er alle sammen sådan lige for simple. Måske, jeg synes bare, det er ærgerligt, jeg røg ud, fordi det var måske ikke helt fortjent i min optik. Men så igen. Sådan er det. Hun får nok min stemme igen. Jeg kan godt lide det der med stop. Det er sådan rimelig... Det er åbenbart rimelig essentielt for et klasselokale, at der skal blive sagt stop. Men jeg tror alle sammen, vi kender til det der med, at der måske er lidt for meget larm i et klasselokale. Hvad stemte jeg på? Ja, jeg stemte blandt overgør, ikke? Ja. Den er også klart bedst. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes altså, den der over måske er pænest, men den der er altså også meget god.
synes, den er sådan tæt på. Nå. Det var en vinder. Vi røg ud. Jeg synes måske godt, vi kunne have været noget lidt længere, men sådan er det. Det er nogle gange lidt uretfærdigt. Så er vi tilbage med noget mere. Runde 2. Og vi skal tegne en dværg. Og nu er der ikke nogen, der skal sige, du kan bare tegne dig selv, fordi det kan jeg ikke. Så god er jeg ikke til at tegne. Også rigtig mange af jer, der komplimenterede mine tegninger. Det sætter jeg da selvfølgelig rigtig stor pris på. men... Ja, sådan er det jo. Det er jo ikke alle, der kan være lige gode, men jeg vil ikke ligefrem sige, at jeg er god. Kan man egentlig ændre... Nå, man kan ændre størrelse her. Det er sgu da smart. Det har jeg faktisk ikke set før nu, hvor jeg lige kiggede faktisk. Jeg forestiller mig et eller andet sted... vi skal lige have fat i den her. Et eller andet sted, at... man kan bare klikke sådan derovre. At dværge har sådan bukser på. Wow, har de bukser på? De har shorts på. Det er det, jeg vil frem til. Ikke nødvendigvis bukser. Men det har de vel også, hvis de har shorts på. Det her, det bliver en meget mærkelig dværg. Det vil jeg allerede nu medgive. Men de er altid sådan nogle... okay, nu siger jeg altid. Jeg generaliserer helt ekstremt lige nu. Skal lige have et bælte. Jeg tænker nemlig, at han skal være sådan en skovmand. Det får ikke rigtig den ønskede effekt, men det må vi lige prøve at lave om på bagefter. Vi har 2 minutter endnu, så vi burde godt kunne nå det. Men jeg ved ikke rigtig, hvorfor, men jeg tænker, at han skal være sådan en skovmands type der. Og så tager vi lige en endnu lysere ind og putter ind enkelte steder her. Hvad skal der, vi skal tage en endnu mørkere en nogle steder? Er der en endnu mørkere? Er den her mørkere end... Nej, det er den samme. Okay, vi skal altså også lige nå at lave et hoved. Det blev sådan meget lille. Det blev bedre. Så skal vi lige nå at tegne en mund. Økse. Lige der. Jeg ved ikke rigtigt, om det ligner en dværg eller ej. Jeg synes måske ikke rigtigt, det blev den pæneste dværg i verden, men... Det kan vi ikke rigtig godt have stå ved nu. Ham derovre, han vinder nok. Hvorfor er det egentlig, at hver gang vi tegner, så er der nogen, der laver sådan nogle der kruseduller? Jeg har ikke rigtig forstået konceptet bag. Og jeg har ikke rigtig kunne tyde dem endnu, hvad de egentlig betyder. Den er helt afgjort penis. Den har altså en god chance for at vinde. Hvordan kan de der få stemmer, når den der er med? Den er jo helt exceptionel. Det er jo helt ekstremt. Hvordan kan man bygge noget så pænt? Der er jeg. Okay, der er jeg allerede ude. Ham hernede, han fortjener, da jeg går videre. Han mangler bare lige sine øjne. Ellers så var han altså også en kæmpe kandidat. Han er en kæmpe kandidat til at vinde. Men, ja, jeg har fået en stemme. Det er nok en stemme for meget, for hold da op, hvor var den dårlig. Jeg ved heller ikke rigtigt, hvordan man skal formidle en dværg ned på en tegning. Jeg ved heller ikke rigtigt, om det der det er en dværg eller en nisse, men... Ja... Det er den bedste, der er her lige nu. Jeg nåede heller ikke så meget. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg tror måske, jeg tog det lidt for chill i forhold til ligesom at få lavet noget, måske. Men det er semifinaler, og ham her, han går altså hen og vinder den her, tror jeg helt bestemt. Den er jo helt exceptionelt pæn. Den, der går videre til finalen, tror jeg også. Eller hvad? Mangler bare nogle øjne, så var den altså også en rigtig, rigtig kæmpe kandidat. Men så igen, han kommer i finalen, så må ikke han har gjort noget rigtigt. Men han får altså min stemme. Det er lidt ærgerligt, det ene øje er større end det andet, men så igen, det gør nok ikke det store i det samlede helhed. Ja, det var en vinder der. Så er vi klar til tredje og sidste runde i dag. Så vi skal lige have fat i den her, og vi skal lave en lommeregner. Og det skal da nok gå hen og blive sådan en lille smule interessant. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi skal formidle sådan en lommeregner her ned på papir, hvis man kan sige det sådan. Men jeg har nu alligevel en lille idé. Okay, det skal måske også være én størrelse. Det er ret svært nogle gange. Det ville være meget smart, hvis de ligesom viste, hvor store de var. Men det ville nok også være lidt svært. Hov. Igen, hov.
igen. Hov, jeg kan ikke se en hudende fis af, hvad jeg laver. Ej, nu må du lige... Ja, ved I hvad? Den bliver, som den nu engang er. Jeg ved ikke engang selv, om jeg kan få det her til at give mening. 71. Det er perfekt. Det er to rigtig grimme lommeregnere. Som vi nok ikke rigtig får den store ros for. Men nej, jeg kom til at sætte en streg. Nej. Hvis vi ikke går videre, så er det udelukkende derfor. Det er ikke fordi, at jeg ikke tegner særlig godt. Wow, den er fed. Eller den er ikke... Jo, den er fed. Jeg synes, den er godt lavet. Der mangler måske lige lidt knapper, men ellers så er den altså rimelig godt lavet. Det er i hvert fald den, der er bedst lavet. Den er i hvert fald klart bedre end min. Der hersker vist ingen tvivl der. Jeg har virkelig ikke lyst til at stemme, men den der nede burde altså gå videre. Den bør i hvert fald ikke gå videre. Okay, kan jeg trække min stemme tilbage, fordi... What? Okay, jeg lå til at gå videre, og så var jeg slet ikke tæt på at gå videre. Den der op får min stemme. Jeg ved ikke rigtig... Nå, det er sådan en soldrevet lommeregner. Jeg tror, at det er det, de prøver at indikere med den der sol. Det er faktisk meget fedt, men der mangler ligesom lidt den der solsensor-ting. Der er jeg altså lidt splittet, fordi den er lidt mere 3D, hvis I kan følge mig. Og den har ligesom nogle lidt flere... men jeg synes, den er pænere, men den har lige den der kvalitet med, at den er 3D. Eller den er lidt... Ja, den... Oh, han gik ikke videre, så er det. Gjorde jeg mit for ligesom at... Jeg var lidt i tvivl, så det blev sådan random, så det blev meget godt. Den der over er pænere, synes jeg. Helt afgjort. Okay, det bliver også en uafgjort. Hvad må der sker? Jeg tror, jeg håber lidt, den der går videre, for den er pænere end den derovre. Men det var ikke sådan, det skulle gå. Okay, nu er de simpelthen imod hinanden igen i finalen. Okay, nu stemte jeg på den der sidste gang, så nu må jeg nok hellere stemme på den der, fordi jeg var jo lidt i tvivl før også. Og... Okay. Den vandt. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I selvfølgelig mere end velkommen til at smide et like. Hvis I ikke allerede har subscribet til min kanal, vil jeg da anbefale, at I gør det. Og så ses vi næste gang. Hej hej.